Nå, det var nu så. Efter vi har haft international økonomi, er nyheden lige pludselig spændende. Vi forstår, hvad de siger. Ja, det kan man jo sige, fordi før i tiden, der var det jo volapyk, når der blev snakket om for eksempel finans og sådan noget. Hvad var finans, tænkte vi? Men det er jo også noget, vi ved, hvad der er nu. Og det er også det, der gør det så spændende, at vi nu kan leve os mere ind i det. Ja, vi kan følge med i omverdenen. Hvad sker der, og hvad har de med os at gøre? Ja. Altså blandt andet finanskrisen har vi jo fået en masse indblik i via international økonomi, vi har gennemgået. Altså for det første, hvad er højkonjunktur, hvad er lavkonjunktur, hvad har det med os at gøre? Hvordan har det forbindelse med os og omverdenen på samme tid? Kulturforståelse er en rejseguide ud til hele verden. Vi lærer forskelle, både kulturmæssigt, forretningsmæssigt, hvordan vi skal opføre os i et samfund, der ikke helt ligner vores eget. Ja, man kan sige, den måde samfundet er bygget op på. Men også det, at vi har været ude og rejse for eksempel, det giver jo også muligheden for at bruge noget af den teori i praksis. Og det er også noget, vi har oplevet. Altså især i Rusland, vil jeg sige, der kunne man mærke kulturændringerne utrolig voldsomt. Ja. Ting, som er faktisk er høflige og sikkerhedsmæssige herhjemme, de kunne være meget uhøflige i Rusland. Vi måtte uhøflige og sikkerhedssele på i bilen. Det var... Du siger ikke hej til en voksen og en ung på samme måde. Nej. Afsætning A, det er jo et fag, som er bygget meget på teori. Og det er nok det mest spændende fag herude på handelsskolen. Hvor skal du placere din virksomhed, for at du fanger den største målgruppe som muligt? Hvad skal din indretning være, altså dit design? Hvordan fanger du bedst din målgruppe? Ja. Skal du eksportere? Det, der gør det så spændende, det er, at det er så tæt på dig. For eksempel, hvis du går ned og handler nede i supermarkedet, så er der også en mening med, hvorfor det lige præcis at produktet ser sådan ud i forbindelse med emballage, og hvorfor prisen den netop er sådan. Afsætning er spændende, fordi det giver os mulighed for at analysere en masse spændende reklamer. Det er reklamer, som vi ser i hverdagen. Vi ser dem for eksempel om H&M. Hvorfor reklamerer de, som de gør? Hvad er det, de bruger, så det fanger vores opmærksomhed? Og hvad er det, der gør egentlig, at folk på min alder, de vil købe H&M frem for noget andet?